Med udbytter på knap 13 ton per hektar og en aktuel høstet mængde på 95 ton i timen endnu, der er det en rigtig behagelig arbejdsplads, vi sidder i denne udgave af PowerGear. Vi er ude at teste en helt ny Lexion-generation, og lige nu der nyder jeg høstarbejdet med 8 km i timen fremad. Velkommen til. Den nye Lexion-generation er inddelt i 4 forskellige serier. Der er 5.000-serien, 6.000-serien, 7.000-serien og endelig 8.000-serien. 5 og 6.000-serien det er rystemaskiner med endeligvis 5 og 6 ryster. I 5.000-serien der har vi en 1420 mm indføring, og i 6.000-serien der har vi en 1700 mm indføring. I 7.000-serien og 8.000-serien det er hybridmaskiner, der har vi i 7.000'erne 1420 mm cylinderbredde, og i 8.000-serien, som vi er stadig med i dag, der har vi 1700 mm. Så det vil også sige, at det er her i 8.000-serien, vi har flagskibene og de maskiner med størst motorkraft. 8.000-serien består af 3 forskellige modeller. 8700, 8800 og 8900. Og det er den midterste model, 8800, vi afprøver i denne udgave af PowerGear. Det er den næststørste Lexion, du kan få. 653 hestekræfter, og her under testen, der kører vi med 10,5 meter skærebord. Og hvordan er høstoplevelsen så her i Lexion 8800? Den er faktisk ganske god. Jeg oplever en rigtig behagelig arbejdsplads inde i kabinen, og så oplever jeg en ualmindelig god kapacitet i mejetaskerne. Og jeg tror, noget af det skyldes det skærebord, vi kører med. Det vender vi tilbage til lidt senere. For først så kigger vi lige på en anden ting, jeg tror, der er med til at give den her god kapacitet, og det er automatikkerne. Fordi Claes tilbage i 2011, der kom de med CEMOS. CEMOS, det er automatiske mejetaskerjusteringer. Og CEMOS, det går ind og læser på en række områder på mejetaskerne. Den vi er afsted med her, der er der hele 3 forskellige automatikker. Der er automatisk tærsning, der er automatisk udskillelse, og så er der automatisk rengøring. Man kan også få en automatisk snitter på maskinen, altså hvor den måler på fugtigheden ude i sludet, og så indstiller den modskærende alt afhængig af, hvor fugtigt det materiale, der kommer ind i maskinen, det er. Det her med, at vi har alle de her automatikker, det gør bare, at Maitas den kører 100% effektivt hele dagen igennem. Og jeg tror, at selv den dygtigste Maitas-chauffør, der sidder og justerer maskinen minut for minut, han kan ikke følge de her automatikker, fordi det går virkelig, virkelig godt. Vi har nemlig også en cruise her på maskinen. Den måler, hvor meget der kommer ind igennem indføringen. Og heroppe fra kabinen, der kan jeg så stille, hvor meget jeg tillader den maksimale hastighed går op på. Og da jeg kom på maskinen her i formiddags, ja, der begrænset den til 6 km i timen, for jeg synes simpelthen, det gik for stærkt. Men her sidst på dagen, der er vi helt oppe at køre 8-9 km i timen. Så det er virkelig noget, der gør mejetaskeren effektiv. Og så spørger sig selv om, hvad skal chaufføren så? Er han overflødig? Det er han på ingen måde. Fordi chaufførens vigtigste opgave, når vi kører med de automatikker, det er at sørge for, at man kan kontrollere sit spild. Den kører nemlig på spildindikatoren. Man skal være 100% sikker på, at spildet er acceptabelt, og man spilder det, man ønsker i de forskellige marker. Da vi startede her i morges, der spildte vi 0,15%, og det er alt for lidt. Så gik vi op på 0,20, og det er nok stadig for lidt. Vi burde køre 0,25-0,30-40% spild, hvis ikke vi kunne køre med 0,5% spild. Og der tror jeg, at der er noget at hente på stort set alle mejetasker, men især de her med automatikkerne, der skal man sørge for, at man har styr på sit spild. Så kom der ro på Lexion mejetaskerne, og velkommen herindenfor i den nye opdaterede kabine på den nye Lexion-generation. Der er blandt andet kommet en ny CEMOS-terminal herover til højre for chaufføren. I den her CEMOS-terminal, det er den måde, jeg snakker sammen med systemet på. Eksempelvis så er det herinde, jeg går ind og bestiller, hvilken strategi jeg gerne vil køre. Hvis jeg eksempelvis ser, at jeg ønsker en bedre halmkvalitet, så trykker jeg bare her. Og så vil det ikke gå ret lang tid, så kommer systemet med en forklaring til, eller forslag til, hvad den kan indstille for at opnå den her bedre halmkvalitet, jeg kan acceptere. Og mejetaskeren gør det lynhurtigt. Det fungerer faktisk rigtig, rigtig godt i praksis. Ellers så er der kommet en ny CBIS-terminal hernede for enden af højre armlæn. Og ja, selve højre armlæn, det er faktisk også opdateret og helt nyt. Noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved højre armlæn, det er, at vi har genvejstaster herover til at styre vores over- og undersold og brugerafstand osv. Jeg ved godt, at når vi kører derudad, så er det systemet, der tager sig af de her opdateringer. Men når du kører og indstiller maskinen, så er det så rart at have muligheden for at indstille det. Og så har vi C-Motion håndtaget her.
Sige, motorhåndtaget, det er som vi kender det fra de tidligere Lexan Mytasker, men hvorfor også lave noget om, der fungerer godt? For det fungerer virkelig, virkelig godt. Jeg kan rigtig godt lide, at hånden ligger og hviler her oven på Seamos, eller sige motion håndtaget, og ikke skal sidde og med et eller andet joystick, hvor fingrene peger opad. Det her, det fungerer. CP-sandalen her for enden af højre armlæn, den er både blevet touch- og trykfølsom. Det vil sige, at man kan navigere rundt her med piltaster eller med fingrene, eller man kan bruge rullehjul og piltaster hernede på armlænen. Det er fint at have begge muligheder. En ting, jeg rigtig godt kan lide, det er, at man har en genvejsknap her på C-Motion håndtaget. Når jeg trykker på den, så kan jeg vælge, hvilke 7 forskellige funktioner, jeg gerne vil benytte fra kørehåndtaget. Der er én funktion, jeg savner her, og det er autostyringen. For som man nok kan se her i kabinen, så er der ikke mindre end 3 terminaler. Terminalen heroppe, den bruges til autostyringen. Og den terminal, det er fint, når man har en terminal heroppe, hvor man kan overskue autostyringen i. Men hver gang jeg skal ændre på min autostyring, så skal jeg heroppe og sidde tryk, centrere linje, flytte skår eller lignende. Det var altså meget ønskeligt, at det kom ned og sidde hernede i kørehåndtaget. Og i det mindste blive bygget ind i CB-terminalen her for enden af højre armlæn. Herunder passagersædet, der har vi et køleskab. Og det er jo rigtig fint. Det store problem, det er bare, at man skal tætte ned fra passagersædet. Når jeg sidder og spiser min aftensmad her, så er det altså træls, når jeg løber tør for mere vand, at jeg skal have nedenunder min madpakke for at have fat i mere vand. Der er et lille køleskab her, hvor også man kan sætte sin vandflaske op i, men det var jo smart, at man kunne rykke køleskab ud hernede fra. Også hvis du er nu med op at køre, det er lidt irriterende, den måde, man har lavet det på. Ellers så er der fin komfort inde i kabinen, der er rigtig lavt lydniveau. Under høsten måler vi mellem 60 og 65 dBA, selv under aflæsning. Det er altså samme lydniveau, som når vi kører i en traktor i marken. Men jeg savner lidt flere afdækningspladser. Jeg savner afdækningspladser til mine telefoner. Herovre, der har Klaas lavet en fin lille holder, hvor en lille telefon nemt kan sætte. Men min primære telefon, den er simpelthen ikke... De er simpelthen kommet med en Mytask i 2020, hvor store smartphone ikke kan sidde i. Det er da upraktisk, for der er ikke andre steder at lægge telefonen. Så kan vi til at lægge herom bagved, hvor papir fra vejsædler eller fra foderstof også ligger, fordi... Hvor skal vi gøre dem? Klaas, det kunne godt blive lidt bedre. På Lexan 8800, som vi er afsted med her, der rummer korntanken 15.000 liter. På topmodellen 8900, der kan du få 18.000 liter korntank. Og aflæsning, det sker hurtigt. Her der snakker vi 180 liter i sekundet. Det giver altså noget korn, og det stiller altså nogle krav til, at kornvognen derude, den holder, hvor den skal holde. Der er et kamera herude på tuden, der gør lidt lettere at fylde kornvognene, men jeg kunne virkelig godt tænke mig, at man har mulighed for at få en hydraulisk tud for enden af tømmerrøret. Det har man ikke, som det ser ud lige nu fra Klaas. Det eneste, man har mulighed for, det er, at man kan med en knap hen give ned på halv aflæshastighed, så vi går ned på 90 liter i sekundet. Det er lidt lettere at fylde vognene, men det ender bare ikke på nedfaldspunkt for kornet, hvor den rammer hen i vognen. Det er ønskeligt, at det bliver en mulighed til næste år. Demo Mytaskeren vi er afsted med denne udstyret med TerraTrak bæltundervogn fra Klaas. Klaas de laver 3 forskellige versioner. Det er den bredeste udgave med 89 cm brede bælter. Og hvornår skal man købe bælter? Er det kun, hvis man har bløde områder at køre på? Nej, det er det faktisk ikke. For det første, hvis du har et stort skærebord, så giver det en rigtig god ro i skærebordet, når du kører med bælte under vognen. Og så giver det også en sindssygt god komfort i kabinen, når du har bælte under vognen. Her på marken, vi har kørt på, der er der en gyldeudlægger, der har flækket marken på tværs, der gang tidlig forår, hvor det var blødt. For det kan jeg se på kornvognen. Det er nemlig ustyrligt ujævn. Men jeg kan ikke mærke noget meget i tasken, fordi bælte under vognen, den gør altså, at der bevarer en helt særlig ro i hele majtaskerne. Her under sidepladerne på Lexion-serien, der gemmer der sig et virvar af remme og cylinder. Så plejer det at være på Klaas, men der er faktisk blevet lidt færre på den her. Vi kan lige prøve at se det på opbygningen. Herhen forrest, der har vi en accelerator. Acceleratoren, den er som den plejer at være. Så kommer tærskelcylinderen. Tærskelcylinderen, den er udvidet fra 600 mm diameter til 755. Og bag ved tærskelcylinderen, ja, der ligger der fødevalsen til de 2 langsgående ruter. Den er stedet fra 400 mm til 600 mm i diameter.
og det gør altså, at vi har fået væsentlig større kapacitet igennem maskinen. Den nye Lexan-serie hedder også Synkron Flow, og det gør den, fordi at positionerne under acceleratoren og tærskelstanderen, de kører synkront, når du indstiller dem, så de kører med samme afstand. Hvis vi snakker service på maskinen, så er der blevet 3 færre rimme på den nye 8800 sammenlignet med Lexan 780'eren, som den egentlig erstatter. Og der er også blevet lidt færre smørnibler. Der er eksempelvis ingen 10 timers interval af smørnibler, og så er der 10 styks 50 timers intervaller. Sammenlignet med Lexan 780'eren, så var der faktisk 17 af de her 50 timers smørintervaller. Og ellers så er resten 100 og 200 timers smørintervaller. Og eksempelvis så er alle remstrammerne her, dem er man fri for at smøre med 100 timers intervaller. For det er simpelthen lavet af materiale nu, der ikke skal smøres. Så service, det er blevet lidt nemmere på Lexan-majtaskerne. Når vi taler service, så er der et rigtig fint serviceskab her på Klaas-majtaskerne, hvor der både er plads til en fuldsize værktøjskasse og rum til fedtsprøjte osv. Og så er der et lille hemmeligt rum hernede i låget. Der har Klaas nemlig lavet det så genialt, at der er plads til fingre og knive og indføringspikke, og her der er plads til snitteknive og hovedskær. Der er godt nok kun plads til 2 knive, det er ikke helt om det er nok, men jeg synes det er smart, at man udnytter låget på den måde her. Og så vil jeg sige, at nu ligger der aksehæver og flere fingre og knive osv. her. Det burde det slet ikke være på majtasker, det burde være en stor værktøjskasse på skærebordet. Det synes jeg måske Klaas skal overveje. Så er der også lidt bedre plads her i serviceskabet til de forskellige remis, vi skal med, når vi er ude i høst. Lad os prøve at gå op og se, hvad der gemmer sig op på toppen af Lexan-majtaskerne. For der er nemlig kommet ny motorteknologi her i den anden generation fra Klaas Lexan. Når vi kravler op her, så har vi god adgang til at få påfyldt brændstof og AdBlue. Og når vi går ind her langs den vandret liggende køler, ja, så har vi her den 15,5 liters Mercedes motor, som yder de her 650 hestekræfter på 8800, som vi er afsted med her. Vælger man 8900, så er det en man motor, der ligger og har de her knap 800 hestekræfter. Noget af det, der er genialt ved motoren her, det er, at den kører med maksimalt 1800 motoromdrejninger, når vi kører høster. Det tror jeg også, det er en af grunden til, at vi har det lavt ud nu inde i kabinen. Og så tror jeg også, det gør, at vi kan se, at vi her under testen de sidste 4 timer, der har vi høstet med 13 liter brændstofforbrug per hektar. Det er ret flot. Jeg tror også, det tilskrives af motoren, den er så maksimalt kommet op og køre de her 1800 motoromdrejninger. Her på højre side af Lexan-majtaskerne, der er der også nyheder at finde. Blandt andet så er brændstoftanken, ja, den sidder samme sted, men den går helt ind til kroppen med majtaskerne. Og det gør den, fordi at variatortrækket til rotoren, den sidder på den anden side af majtaskerne. Og det betyder, at der er altså ikke en rem, der kører bag brændstoftanken. Det kan jeg rigtig godt lide, for så er der ikke en masse lort, der sætter sig fast bag brændstoftanken. Kronometeren, den er også blevet opdateret og klarer 80-90 liter i sekundet. Og hernede, der strammer vi elevatorkæden op mekanisk. På tidligere Lexan-generation, der foregik det hydraulisk fra lavtryskredsen, altså helt automatisk. Det gør det ikke længere, fordi man har fået en ny ubindmåler på majtaskerne, så er det her nemmere. Man kan sige, du skal ikke stramme din elevatorkæde ret tit op, men når man skal, så var det da nemmere, at den gjorde det automatisk. Det er måske lidt tilbage i skridt, Klaas. Test majtaskerne, den er udstyret med Klaas' Convio-skærebord. Convio-skærebord, det er sejlskærebord, som Klaas kom med for et par år siden. Og modellen, vi er stadig med, det er 1080'eren, 35 fod. Den får så også i en 12 meter udgave. Hvis vi åbner sidepladen her på Convio-skærebordet, så kan vi se, hvor forholdsvis let det egentlig er at komme til at servicere de her sejl. Der sidder 3 sejl, et i hver side og et i midten. Og når man skal justere sejlens stramhed, så kigger man simpelthen bare på skalen her. Når den her pil står ind i det grønne område, så er den i orden. Hvis den ikke gør det, så løsner man håndtaget her. Og så drejer man simpelthen bare på spinden her, for på den måde at stramme sejlene. Det fungerer faktisk uhyreligt. Klaas laver 2 forskellige former for konvio-skærebord. De laver den her, hvor det er en fast kniv, og så laver de en flex-udgave, hvor det er en fleksibel kniv, der sidder på skærebordet.
Om man skal vælge den ene eller den anden, det afhænger nok også lidt af bredden på skærebordet. Her i Powerwick-testen, der har vi kørt med det her 10-80 meter bord. Det er i hvert fald lille. Der skal mindst et 12 meter bord på for at tilpasse den majtasker her, for så kommer til at køre alt for stærkt. Og vælger man 12 meter skærebord, så synes jeg helt klart, at man skal vælge den fleksible udgave. For det her med at køre over 12 meter bredt område, det skulle være underligt. Det er ikke ret mange steder i Danmark i hvert fald, hvor at det bare kan lade sig gøre, uden at vi har de her kulturer på marken, vi er nødt til at følge. Det, der er lidt en ulempe ved klassisk konvivskærebord, det er, at det er kun kniven, der er fleksibel. Det er altså ikke resten af skærebordet, det vil sige, at det er hverken vingen eller rilen, afhængig af hvor man kommer i landet, eller resten af skærebordet, der følger med. Det er altså kun kniven. For og mod, om det kun skal kniven i hele skærebordet, det vil jeg da usagt, fordi jeg har ikke været ude i noget frøgræs eller noget legesæde, hvor jeg virkelig har kunne prøve det af. Men jeg synes helt bestemt, at hvis du får en konvivskærebord på 12 meter, så skal kniven være fleksibel. En rigtig god detalje på de nye konvivbord, det er, at man kan få sat arbejdslyser ind under topstangen. Den skærebord, vi kører med her, det er en ældre model, så der er ikke arbejdslys på, men de nye konvivskærebord fra næste år, der er simpelthen arbejdslys, der sidder henunder, og det tror jeg, der er en virkelig, virkelig god detalje. En af de store fordele her på konvivbordet, det er, at man kan styre de tre forskellige bånd op fra kabinen. Det kan man også gøre under kørsel, det vil sige, at kommer man kørende i rumark, og man ser, at der kommer en klump hen mod indføringen, så kan man stoppe sidebåndene, simpelthen til at revisere. Det er en rigtig god detalje. Noget andet, der er godt her, det er, at indføringen ikke består af kæder her på testmaskinen, men af gummibånd. Og det koster 21.000 kr. Mere at få på sin Lexamite-taske, men det er bestemt ikke penge, man skal spare, fordi ifølge Klaas, så holder de tre gange så lang tid. Og noget, jeg har lagt mærke til, det er, at der er ingen støj fra dem. Jeg tror, det er en af grundene til, at vi har det lavt støj nu i kabinen. Det er simpelthen, fordi vi har gummibælter i indføringen, så de der 21.000 kr. Det er must have, når du køber din Lexamite-taske. Efter at have været i selskab med Klaas Lexion 8800, så må jeg sige, at jeg har oplevet en kapacitetsmaskine uden lige. Det er gået rigtig, rigtig godt i dag. Vi har været helt op og kyst i 95 ton i timen. Og hvad skyldes det? Jeg tror, det skyldes både skærebordet og så de her automatikker, der er i majtaskerne, for uden de fornyelser, der selvfølgelig er kommet i den nye Lexion-generation. De her automatikker, de udgør ca. 150.000 kr. Af listeprisen på majtaskerne. Og majtaskerne, som står bag mig med majtasker, skærebord og skærebsorn, det koster listepris 6,5 millioner. Så de der 150.000 i automatikker, det er i hvert fald bestemt ikke noget, man skal spare. Og så lige det med skærebordet. Jeg tror, at de her sejlskærebord, de er kommet for at blive. Der er ingen tvivl om, at man kan hente 10-20% mere kapacitet ved at få et sejlskærebord kontra traditionelt skærebord. Måske skal man overveje, når man skal ud og købe nye majtasker, om man behøver for at få mere kapacitet og gå en motorstørrelse op, altså model op. Måske skal man bare prøve at kigge på frontudstyret og så få et sejlskærebord. Og så vil jeg sige, at køber man 8800 her, så skal man ikke nøjes med 35 fod skærebord. Der skal mindst 12 meter skærebord på. Og får man 12 meter skærebord, så synes jeg altså også, at vi skal over i noget med fleksibel knivtræk eller fleksibel skærebord. Inden for Convio, der er prisforskellen på 12 meter fast og 12 meter fleksibel ca. 200.000 kr. Så alt i alt et par rigtig gode dage med lysegrøn høsthold.